Hej med dig, jeg hedder Gitte. Det er mig, der står bag bloggen Noget i ovnen hos Bagenørden. I dag i mit lille sommerhusstudie, der har jeg taget sådan en lille brev krydderi med til dig. Det snuser helt vildt godt. Og hvad man det er? Det er simpelthen brun bagepulver. Og hvad man det er? Jamen det er faktisk bagepulver, hvor der er tilsat gode julekrydderier. Det er allehånde, kanel, nellike og ingefær. Måtte jeg lige læse bagpå. Men det smarte, det er jo simpelthen, at du bare lynhurtigt kan lave en dejlig krydderkage for eksempel. Klassikeren, det er jo for eksempel en rigtig dejlig ølkage med hvidøl, hvor du simpelthen bare kan bruge det her, den her krydderiblanding, og så slipper du for at bruge almindelig bagepulver. Men hvis du ikke kan finde sådan et brev her i butikken, så kan du sagtens bare lave din egen blanding ved at blande almindelig bagepulver og krydderierne, som jeg lige nævnte for dig. Men brun bagepulver har jeg brugt i forskellige opskrifter, ølkagen jo, men også krydderkagen, og jeg har faktisk også brugt den også nogle gange i cookiesopskrifter. Der ligger en rigtig god opskrift på julecookies med det her krydderi for eksempel. Men jeg synes da lige, du skulle tippe om, at der findes jo noget, der hedder brun bagepulver. Men tak, fordi du kiggede med.